Nå, prøv at komme med. Ja, men det er faktisk slet ikke så farligt. Som du kan se, så har det jo ikke rigtig noget med... Vi har ikke lige legnet noget VVS-arbejde op til dig. Gør du noget specielt for at få tilfredse kunder? Jeg lever mig ind i kundens rolle og tænker altid, hvordan jeg selv vil reagere, og hvordan jeg selv vil have håndværkeren skulle udføre et stykke arbejde. Det er den måde, det kører på. Altså nu tænker jeg, altså jeg har det altid sådan, at når ting går i stykker hjemme med mig, så er det altid fredag efter lukketid, og man står en hel weekend uden varmt vand. Kan man ringe til dig? Har du sådan en servicetelefon? Det kan man sagtens. Okay. Der er også døgnvagter, så det er lige meget om det er weekend, eller klokken 3 om natten, eller klokken 2 om natten. Så kommer du og laver det? Det er god service. Det er jo noget af det, der har gjort, at du så er nomineret til den her Håndværker.dk-pris 2015. Så Engin, jeg vil bare sige tillykke med nomineringen, og så finder vi ud af senere, om det er dig, der kommer til at stikke afsted med den nye Renault Traffic. Tillykke med nomineringen. Jo, tak.